bølger på en streng. Det kommer lidt an på, hvad det er for en streng, vi taler om. Hvis det for eksempel er en guitarstreng, jamen så er den sammensat af harmoniske bølger med mange forskellige bølgelængder. Afhængig af hvilken streng man sætter i svingning på guitaren, jamen så vil der komme forskellige eller bestemte bølgelængder, som bliver sat i resonanssvingning. Og det kalder man for resulteret resonansbølge, og det er for stående bølger. Resten af det vil hurtigt dø ud ved destruktiv interferens, så der altså kun er en bølgetop og bølgedal, eller hvor bølgedalen og bølgetoppen mødes, vil de gå ud med hinanden. Og de punkter på snoren, som er i hvile eller som ikke bevæger sig, dem kalder man for knuder. Og tilsvarende så de steder på snoren, hvor der er stor eller maksimal udsving, det kalder man så for en bug. Hvilken sammenhæng er der mellem snorens længde og bølgelængden for de forskellige partialtoner? Helt generelt så kan man sige, at betegnelsen for en stående bølge er, at snorens længde og dens bølgelængde hænger sammen ved følgende formel. L er lig med n gange lambda divideret med 2. Og det giver så de forskellige toner. Hvordan kan eksperimentet sammenlignes med svingninger på en guitarstreng? Når vi sætter en guitarstreng i svingninger, vil de svingninger udbrede sig som en bølge langs strengen. Det vil altså sige, at strengen er fastgjort i begge ender, og bølgen vil dermed blive returneret, og igen vil den blive returneret altså frem og tilbage, så længe den er fastgjort. Og ved at skabe en passende svingning, der har en passende bølgelængde, vil alle de returnerede bølger svinge i takt, og vi får på den måde skabt det, man kalder resonanssvingninger. Det samme sker, når man ændrer på frekvensen på en snor, der sidder fast til et lod med en given vægt. Hvorfor udsender en guitarstreng, som slås an, ikke bare en lyd, men en frekvens med mange frekvenser? Når en guitar den slås an, så sker der det, der kaldes en tværbølge, og det sendes lyd ud, som bevæger sig i forskellige længdebølger. Guitarens længde har betydning for lyden, det har hullet også. Når lyden når ind i kassen gennem hullet, kommer der en stående bølge, hvor hver top svarer til en partialtone. Det kalder man også Fn, lig med n gange frekvens. Og det er så første partialtone, man kan finde der. Hvordan kan man ændre på guitarens resonansfrekvenser, og hvad skulle man tilsvarende ændre i opstillingen med en svingende streng? Altså man kunne ændre på snorens længde og vægt, og på en guitar, der kan man ændre på strengens længde og stramme snoren, eller stramme strengen.